De får dig til at smile. De får dig til at grine. Du vil elske de pragtfulde små krabater. Den sødeste. Sjoveste. Og skøreste film, du nogensinde har set. Hele familien vil falde for disse søde, nuttede klovne. Wacky Babies er den nyeste film i serien Wild America, som er produceret af Marty Stauffer, en af verdens mest berømte naturfilmfotografer. Bestil Wacky Babies, en enestående naturfilm, som hele familien vil elske. Selvfølgelig med dansk tale. Hvis du bestiller nu, får du også filmen Queen of the Ice helt gratis. Dette enestående tv-tilbud kan ikke købes i forretningerne, men kun hos TV-shop. Du får to fantastiske naturfilm, som du vil se igen og igen. Bestil Wacky Babies til kun 199 kroner. Du får også filmen Queen of the Ice helt gratis. Ring nu, så får du to enestående film til én films pris.